Velkommen til Deloitte's IFRS Update 2016, hvor vi i denne del 2 vil gennemgå den nye standard omkring leasing IFRS 16. Mit navn er Henrik Gustavsen, og jeg er senior manager i Deloitte's faglige afdeling for revision og regnskab. ISB udsendte i januar 2016 en helt ny standard omkring leasing. Denne nye standard vil ændre fundamentalt på den regnskabsmæssige behandling af leasingkontrakter, særligt for leasingtager, og vi har derfor valgt i dette webcast at fokusere netop på effekten for leasingtager. Vi har afslutningsvis i webcastet en enkelt slide vedrørende ændringer, som er relevante for leasinggiver også. IFRS 16 ændrer lidt på definitionen af en leasingaftale, og hermed også hvilke kontrakter, der er omfattet af standarden. Det præciseres, at leasing involverer anvendelsen af et specifikt identificeret aktiv, og hvis ikke der er tale om et specifikt identificeret aktiv, er det ikke tale om en leasingaftale. IFRS 16 indeholder desuden bestemmelser vedrørende leasinggivers mulighed for at substituere et udlejet aktiv og opnå økonomiske fordele derved. Og hvis dette er tilfældet, er der igen ikke tale om et specifikt identificeret aktiv og dermed ikke en leasingaftale. Det kan være vanskeligt for leasinggiver at vurdere, hvorvidt en leasingtager kan opnå økonomiske fordele ved at substituere et aktiv. Og når det er tilfældet, så skal det antages, at leasinggiver ikke kan opnå de økonomiske fordele, og dermed vil der være tale om en leasingaftale. Det er yderligere en betingelse, at leasingtager kontrollerer aktivet i hele leasingperioden. Det vil sige, at leasingtager har eksklusivitet i forhold til at opnå i al væsentlighed alle fordele fra det pågældende aktiv i leasingperioden. Leasingtager bestemmer dermed, hvordan og til hvilket formål aktivet skal anvendes. IFRS 16 indeholder særlige bestemmelser i de tilfælde, hvor leasinggiver selv er med til at designe aktivet fra start, hvilket kan påvirke vurderingen af, hvorvidt der er tale om et leasingaktiv og dermed en leasingkontrakt eller ej. Med IFRS 16 bliver det desuden mere væsentligt at skelne mellem leasingaftaler og serviceaftaler, da den regnskabsmæssige behandling af disse nu er forskellig. Som udgangspunkt skal en leasingkontrakt derfor opdeles i henholdsvis et leasingelement, det vil sige leasing af det underliggende aktiv, og et serviceelement, hvilket er alle øvrige serviceydelser, som indgår i kontrakten. Udgangspunktet for opdelingen er en standalone salgspris, men det er også tilladt at bruge skøn, hvis standalone salgspriser ikke kendes. Virksomheden har dog også mulighed for at undlade opdelingen og behandle hele kontrakten som en leasingaftale, med de konsekvenser, som det har på den regnskabsmæssige behandling, hvilket vi kommer tilbage til. Som nævnt, ændrer IFRS 16 fundamentalt på leasingtagerens regnskabsmæssige behandling af leasingkontrakter, særligt for så vidt angår leasingaftaler, der er klassificeret som operationel leasing i henhold til IFRS 17. IFRS 16 gælder således for alle leasingkontrakter, og der skelnes ikke længere mellem, hvorvidt der er tale om en finansiel leasing eller operationel leasing. For alle leasingaftaler skal leasingtager opgøre en leasingforpligtelse, som består af nutidsværdien af leasingydelserne ved anvendelse af den indbyggede rente i leasingaftalen, eller hvis den indbyggede rente ikke kendes af leasingtager, da leasingtagers lånerente. Modposten til leasingforpligtelsen er et såkaldt right of use asset, som består dels af den opgjorte leasingforpligtelse, eventuelle betalinger fra leasingtager til leasinggiver før leasingperiodens opstart, direkte omkostninger forbundet med at indgå leasingaftalen, samt bortskaffelsesomkostninger ved udløbet af leasingaftalen. Efterfølgende måles right of use aktivet som andre materielle anlægsaktiver og afskrives typisk lineært over leasingperioden. Leasingforpligtelsen måles efterfølgende til amortiseret kostpris. IFRS 16 præciserer desuden præsentationen af leasingbetalingerne i pengestrømsopgørelsen. Afdrag på hovedstolen på den opgjorte leasingforpligtelse skal præsenteres som en del af finansieringsaktiviteten. Renteelementet på leasingforpligtelsen præsenteres enten som en del af finansieringsaktiviteten eller driftsaktiviteten i overensstemmelse med den måde, som virksomheden i øvrigt præsenterer sine renter i pengestrømsopgørelsen. Endelig er der nogle særlige bestemmelser vedrørende short-term og small ticket leases, som præciserer, at disse skal præsenteres i pengestrømsopgørelsen som en del af driftsaktiviteten. Vi kommer senere tilbage til, hvad short-term og small ticket leases er. Opgørelsen af leasingperioden er central i IFRS 16 og opgørelsen af leasingforpligtelsen, og virksomheden skal særskilt vurdere, hvorvidt en option på forlængelse af en leasingaftale, henholdsvis ophævelse af en leasingaftale, skal medtages i opgørelsen af leasingperioden. Ved vurderingen heraf skal virksomheden vurdere, hvorvidt der er økonomisk incitament til at udnytte en sådan option, og optionen medtages kun,
hvis det er så godt som sikkert, at optionen vil blive udnyttet. IFRS 16 indeholder en række eksempler på forhold, der skal vurderes, og som det fremgår, er det alle relevante faktorer, som kan påvirke, hvorvidt virksomheden vil udnytte en option eller ej. Ifølge IFRS 16 skal leasingtager desuden revurdere leasingperioden ved signifikant udløsende begivenheder, som er under leasingtagers egen kontrol. Leasinggiver skal derimod ikke revurdere leasingperioden efterfølgende. Igen indeholder IFRS 16 en række eksempler på, hvad det kunne være for signifikant udløsende begivenheder, som kunne medføre, at leasingperioden skal revurderes. IFRS 16 indeholder desuden specifikke bestemmelser vedrørende opgørelse af leasingforpligtelsen og hvilke betalinger, der skal medtages heri. Faste leasingydelser indgår naturligvis i opgørelsen af leasingforpligtelsen, men det gælder også leasingydelser, som ifølge kontrakten er variable, men som reelt er faste. Variable leasingydelser medtages som udgangspunkt ikke i opgørelsen af leasingforpligtelsen. Dog skal variable leasingydelser, som er baseret på et indeks eller en rate, som for eksempel justeres løbende i forhold til en markedsleje, medtages ved opgørelsen af leasingforpligtelsen. Som udgangspunkt medtages disse i opgørelsen med den aktuelle leje. Når der efterfølgende sker ændringer i det pågældende indeks eller rate, foretages der en genberegning af leasingforpligtelsen. Og ændringer i leasingforpligtelsen indregnes desuden som en justering til right of use-aktivet. Restværdigarantier medtages ligeledes i opgørelsen af leasingforpligtelsen med den forventede betaling i henhold til disse, og ikke som under IAS 17 med det beløb, der maksimalt kunne blive betalt under restværdigarantien. Endelig medtages prisen for at udnytte en forlængelsesoption, hvis det er rimelig sikkert, at en sådan option vil blive udnyttet, og dermed at optionen er medtaget ved opgørelsen af leasingperioden. Tilsvarende prisen for ophævelse af leasingaftalen, hvis den skønnede leasingperiode afspejler en forventning om, at den pågældende option vil blive udnyttet. IFRS 16 indeholder en række yderligere specifikke krav og bestemmelser, herunder blandt andet vedrørende ændringer til leasingaftaler og hvordan disse skal behandles. Overordnet set skal ændringer til eksisterende leasingkontrakter behandles som en ny leasingaftale, hvis der ved ændringen gives yderligere rettigheder til brug af aktiver, og at den mere pris, der betales i leasingydelse, modsvarer en markedspris for sådan rettigheder. Herudover indeholder IFRS 16 en lang række yderligere oplysningskrav. Vedrørende subleases præciseres det, at hovedkontrakten og subleasekontrakten skal behandles hver for sig. Det vil sige, at den kontrakt, hvor i virksomheden er leasingtager, skal behandles i overensstemmelse med det, vi lige har gennemgået, mens subleasekontrakten skal behandles i overensstemmelse med bestemmelserne for leasinggiver. Og hermed skal sublease-kontrakten klassificeres som henholdsvis operationel og finansiel leasing. Ved denne klassifikation skal virksomheden tage udgangspunkt i det right of use asset, som er indregnet på hovedkontrakten, og ikke det underliggende aktiv. IFRS 16 indeholder også visse ændringer til behandling af sale and leaseback. Overordnet set er effekten, at den virksomhed, som sælger et aktiv og leaser det tilbage på en sale and leaseback-kontrakt, kun indregner gevinst på residualaktivet, og ikke på dit right of use aktiv, som opstår på leasingaftalen. IFRS 16 indeholder visse undtagelser til de gennemgåede regler. Korte leasingaftaler, det vil sige leasingaftaler, hvor leasingperioden opgjort i overensstemmelse med det, vi gennemgik tidligere, er under 12 måneder, behøves ikke at blive behandlet i overensstemmelse med disse regler. I stedet behandles de på den måde, som vi i dag kender fra IAS 17 vedrørende operationel leasing. Herudover er der indført en undtagelse i IFRS 16 vedrørende småaktiver. Det er vigtigt at præcisere her, at der er tale om et absolut beløb, og ikke et beløb, som varierer afhængig af væsentlighed for den pågældende virksomhed. ISB har indikeret, at aktiver, som på tidspunktet for indgåelsen af leasingaftalen har en dagsværdi på $5,000 eller mindre, er småaktiver. Det er dog også her vigtigt at præcisere, at de $5,000 er dagsværdien for aktivet som nyt aktiv, hvilket kan have betydning i de tilfælde, hvor virksomheden leaser brugte aktiver. Endelig har virksomheden mulighed for at anvende en såkaldt practical expedient, hvorved virksomheden har mulighed for at behandle flere ens aktiver, det vil sige aktiver, som har ens karakteristika, og hvor det vurderes, at anvendelsen af IFRS 16's bestemmelser på hver enkelt aktiv ikke vil medføre en væsentlig anderledes regnskabsmæssig behandling, end ved at anvende IFRS 16 samlet set på hele porteføljen.
Som nævnt ændrer IFRS 16 fundamentalt på den regnskabsmæssige behandling af leasingkontrakter for leasingtager, hvilket fremgår af denne slide. På balancesiden vil der ske en væsentlig forøgelse af såvel anlægsaktiver som finansielle forpligtelser, i det kontrakter, som tidligere blev behandlet som operationelle leasingkontrakter i henhold til IAS 17, nu skal indregnes. I resultatopgørelsen indregnes leasingydelsen nu som en afskrivning på right of use asset, henholdsvis en rente på leasingforpligtelsen, i modsætning til IAS 17, hvor operationelle leasingkontrakter blev indregnet som en driftsomkostning. Det vil umiddelbart medføre en stigning i nøgletallet EBITDA, mens årets resultat vil være upåvirket over tid. Da renteomkostningen i starten af leasingperioden vil være højere end i slutningen af leasingperioden, vil der dog også kunne ske forskydninger mellem de enkelte regnskabsår. Udover de direkte regnskabsmæssige konsekvenser fra implementeringen af IFRS 16, kan IFRS 16 påvirke en række øvrige faktorer, som virksomheder bør forholde sig til. For eksempel vil en række nøgletal i virksomhedens regnskab blive påvirket af implementeringen af IFRS 16, herunder for eksempel gearing og EBITDA, og virksomheden bør overveje, hvordan ændringer i disse nøgletal skal kommunikeres til virksomhedens interessenter. Hvis virksomhedens bonusordninger, for eksempel over for medarbejdere, er baseret på nøgletal, der ændres som følge af implementeringen af IFRS 16, er det også noget, virksomheden bør forholde sig til. Tilsvarende kan virksomheden være underlagt bestemmelser i forhold til virksomhedens fremmedfinansiering, såkaldte loan covenants, som kan blive påvirket, hvis disse er baseret på nøgletal, der ændres ved implementering af IFRS 16. Det kunne for eksempel være igen gearing eller rentedækningsgrad. Til gengæld forventes det, at implementering af IFRS 16 vil skabe større gennemsigtighed med virksomhedens forpligtelser i forhold til leasingkontrakter, hvilket kan bidrage til en reducering af virksomhedens låneomkostninger. Endelig medfører IFRS 16 et væsentligt større behov for dataindsamling og håndtering af løbende ændringer, hvilket ikke må undervurderes. Det kan medføre, at virksomheden bør genoverveje sine systemer og processer vedrørende behandling af leasingkontrakter. Som nævnt indledningsvis har vi fokuseret på den regnskabsmæssige behandling af leasingkontrakter for leasingtager, i det der ikke er store ændringer for så vidt angår leasinggiver. Leasinggiver skal således fortsat klassificere leasingkontrakter som henholdsvis operationel eller finansiel leasing, og den regnskabsmæssige behandling for leasinggiver er ligeledes uændret. Der er dog en lang række mindre ændringer og præciseringer i IFRS 16, som også er relevant for leasinggiver. For eksempel identifikation af, hvorvidt der er tale om en leasingkontrakt, opgørelse af leasingperiode, behandling af subleasing med videre. Det var, hvad vi havde valgt at fortælle om IFRS 16 i dette korte webcast. Hvis du har behov for yderligere oplysning omkring IFRS 16 eller uddybning af det, vi har gennemgået i dag, er du velkommen til at kontakte vores IFRS 16-eksperter ved brug af følgende kontaktinformation. Tak fordi du lyttede med.